Når man er ung, kan det tage tid at finde ud af, hvem man er og hvad man er god til, og hvilken uddannelse, der føles rigtig for en. Måske har du en klar plan for fremtiden. Måske er du i tvivl, eller også har du slet ikke skænket den tanke. Og det er også helt okay. Du skal nok nå det. Uanset hvad, kan man altid blive klogere på sig selv og sine muligheder. Derfor skal du nu i gang med dit EUD-match. Her vil du blive præsenteret for forskellige erhvervsuddannelser, som muligvis kan være noget for dig. For at komme i gang, skal du først udforske dine skills, altså dine færdigheder og evner. Det sker ved, at du tager en skilltest, hvor du swiper gennem random billeder og vælger dem, der viser noget, du godt kan lide, eller noget, der gør indtryk på dig. Følg bare din første tanke, og bare roligt, der er ikke noget rigtigt og forkert. Husk, at du kan altid tage testen igen. Resultatet af testen er din helt egen personlige skillsprofil. Den giver vores bud på, hvor du har dine stærkeste færdigheder og evner, altså dine skills. Når vi har din skillsprofil, kan vi lave dit EUD-match med dine erhvervsuddannelser, vi synes passer bedst på dig. I dit EUD-match kan du se videoer, der gør dig klogere på, hvad de forskellige uddannelser går ud på. Men først skal du se en kort video, der handler om, hvad jeg mener, når jeg siger skills. Rigtig god fornøjelse, og nu er du klar til at få dit EUD-match. Det er ikke altid let at finde den rette vej. Når man skal vælge uddannelse, er det en fordel at kende sig selv. At tænke over sine stærkeste sider og vælge ud fra, hvad man bedst kan lide at lave. Det er det, vi kalder skills. Dine kreative skills gør dig i stand til at finde på, tænke anderledes og innovativt. En ny løsning, en original opskrift, et unikt design. Praktiske skills kan gøre idéer til virkelighed. Uanset om du bruger avancerede maskiner eller almindeligt værktøj, så kan du lide at skabe eller reparere med dine hænder. Med dine logiske skills er du god til at forstå systemer og knække koder. Du kan holde fokus på facit, finde fejlen. Du har overblik og er tit et skridt foran. Hvis du har sproglige skills, kan du godt lide at læse, skrive og formulere dig. Det falder dig let at tale og kommunikere med folk. Måske endda på flere sprog. Med stærke sociale skills kan du være noget for andre. Du er god til at lytte, forstå og vise omsorg. Samarbejdsskills handler om at løfte i flok. Du får energi af at arbejde sammen med andre. Du er en holdspiller. Måske endda en dygtig holdkaptajn. Du har din egen særlige sammensætning af skills. Og selvom styrker og interesser kan trænes, er det smart at vælge uddannelse ud fra dine stærkeste sider. En uddannelse, du kan se dig selv i, er et godt udgangspunkt for et job, der giver både mening og succes. Find ud af, hvad du er god til. Så er du på rette vej.